Hej, og her ser I en ny bacon her noob. Jeg vil tage den her bacon her til fra level 1 til det højeste level possible lad os se. Vent. Sub til gamerrobot_xp1. Det er ikke en YouTube-kanal. Det er en WXP-code. Jeg stopper sådan her. Jeg starter bare sådan her. Okay, vent. Så til gamerrobot xp1. Okay. Når jeg trykker her, så starter det. 3, 2, 1. Nu skal jeg skynde mig. Vent, jeg har ikke taget counter. Ja, godt. Jeg har brug for det. Jeg aner ikke hvorfor. Jeg vil bare have det. Okay, jeg skipper til mig level 10 allerede. Det er noget, jeg bestemmer. Ja, okay. Level 10. Så køber jeg lige en katana. Yay, katana unlocked. Ui. Okay. Long journey ahead of me. Ui. Endelig. Så er jeg lige her. Det tog da evigheder. Vi har allerede wasted 4 minutter. Jeg må lige trykke der, som jeg godt ved, at jeg ikke har brug for det. Skipper til den sidste monkey allerede. I don't know why. Last monkey her. Yes sir. Jeg har 0 mastery på katana. I don't know why I bought. Gorilla. Beware. Der står ikke det, men ja. Stadig Daniel Lee 2777. Jeg kunne ikke hedde mit YouTube-kanal navn. Det var allerede taken, så derfor hed jeg bare med et ekstra 7-tal. Det bedste, jeg kunne finde på. Nu denne. Okay, det gør 69 damage. Hvor meget det var det her? 62. Okay, det er det bedste. Bip. Endelig noget mastery. Hey, hvem er det? Hey, det er min. Det er min gorilla. Yes. Han levede immediately. Ja. De tog ved en af mig. Okay, jeg vil tog ved en. Så I kan boxe. Jeg vil faktisk også gerne bokse. Efter jeg lige har dræbt. Ja. Der, okay. Nu kan jeg også godt bokse. Biu. Bup. Holy OP combo. Girl, der er allerede gået 3 minutter. Eller det i hvert fald i videoen, men der er allerede gået 6. Pum. Yay. Okay, jeg overgår ikke der. Jeg skipper allerede til ny island. Endelig, nu er jeg herhenne. Okay. Pirates. Confirm. Oh my god, der er allerede gået 10 minutter, og ikke kun i level 30. Not good. Især jeg ruller. I just realized. Det skal tage home point her. Kom nu. Fordi når det er, jeg går over til jungle og det der. Alt det der. Så kom nu, fordi jeg vil også gerne roll en fruit. Ja, okay, det gør jeg til sidst. Det er gået 10 minutter, men det føles som 4 for jer. Okay, 11 minutter er passed, selvom jeg er kinda ligeglad. Holy! Prøv lige at se det her. Holy. Prøv lige at se der. Kinda funny, lad mig lige. Okay. Nu er den godt nok. Jeg skulle lige vise det der. En elf. Det her det er en nisse, men jeg kalder det her en zombie. Fordi den er grøn. Okay. Leather. Let's go. Kom nu, jeg er ved at dø, jeg mener. Jeg skal putte mere på health. Selvom jeg overgår ikke. Yes. Penge.
Jeg overgår ikke at komme med den her den her katana. Jeg skal have en dual en, jeg skal have en upgrade. Så når det er, jeg får nok penge, og det er sikkert om sådan, jeg vil sige måske om den her quest. Og med det mener jeg bare sådan, når jeg er færdig med den her quest. Kom nu, jeg er så tæt på. Yes, kom nu, yes. Det er nemmere, men det her gør meget okay, never mind, det er ikke nemmere. Det er nemmere. Jamen, jeg er technically one hit. Kom nu, yes. Ny ability, endelig. Nu er det joke. Jeg aner ikke, hvorfor jeg sagde det der. Det er bare noget, jeg tænkte på. 5 levels of that. Alt ind på sword, of course. Okay, jeg overgår ikke det her. Jeg skipper bare til, vi oven Bobby. Okay, jeg laver det her igen, fordi... men nej. Prøv at lige se. Perfect. Jeg kildede bare en NPC, og så var det det. Nå, stadig fortsæt med at vente 1 sekund, I guess. Endelig. Nu kan jeg. Der er 6 minutter left, og... Yep. Skipper til Bobby er low stadigvæk. Jeg nåede ikke at record den part, men ja, jeg defeated. Endelig Bobby, jeg var så low. Sådan sindssygt low. Jeg skiftede mine stats, by the way. Jeg var nødt til at gøre det, okay. Sub to gamer robot underscore reset 1. Sådan, boom. 2. Det her skal være perfekt, jeg aner ikke hvorfor. Nu tager jeg sindssygt meget der. Det var sådan heroppe. Og så sindssygt meget her. Og så har jeg ikke flere points. Så har jeg bare spildt sindssygt mange. Og det tog kun sådan 2 minutter. Og det feed ham nu. Jeg vil gerne recorde den sidste part, og det gør jeg. Yes, snart tornado ability. Det er ikke sådan blade fruit. Yeah. Chest, og nu kan jeg of course rolling fruit. Ny ability. Tornado, lad mig lige bringe alle sammen. Eller ikke rigtig alle. Kom nu. Først ser jeg det her. Min combo. Min combo dræbte dem. Nah, der er no way. Let's go, jeg er bare alt for god. Jeg er Wombo master. Okay, jeg skipper bare til jer next island. Jeg overgår ikke at waste time på det her. Vi er finally kommet hertil. Hvis bare jeg kunne flash det, så var det nemmere. Jeg har allerede spillet sindssygt meget energy. Jeg skal ikke spille mere tid. Jeg skal ikke spille så meget tid som energy. Oh my gosh, oh my god. Det er sindssygt mange, der har stået loud tremors are being heard across the seas. Prøv lige at se chatten. Prøv lige at kigge i chatten, hvis I kan se lidt af det. Sådan det der står med rød skrift, ikke også? Prøv lige at se. Hvis det er, jeg allerede putter musen der tæt på, prøv lige at se. Se hvor mange gange den har stået der. Kom nu. Okay, det er bare noget, jeg sagde. Hvis bare I ikke kunne høre mig klikke, fordi det er kinda annoying, tror jeg. Timeren kan jeg godt se, så når timeren ender, så er jeg sikker på, ja, så må jeg ikke grind mere selv. Jeg skal stoppe min quest, så jeg kan lige så godt record alle den her part. Ny combo. Det er bare en ny combo. For at extend my combo. Okay, jeg vil faktisk gerne gøre det. Holy hello. Okay, lad mig lige try en combo med det her build. Combat duel og dual katanas. Se her. Nej, de gjorde lidt damage. Jeg skulle have hittet nogle M1's med whirlwind. Nej, jeg har kun 30 sekunder. Kom nu. Jeg kan gøre det. Kom nu. Jeg dræber allerede dem her. Jeg dræber dem. Kom nu. 20 sekunder. Kom nu. Jeg kan gøre det her, men jeg kan ikke klare questen. Jeg kan måske ikke dræbe dem her alligevel. Jo, ikke tag. Don't talk like that, Daniel. Nu.
Yes, jeg dræbte ham. 10 sekunder, jeg kan ikke gøre det. Kan ikke gøre det. Kom nu, jeg skal gøre det. Nu, at lige stryge den her. GG's, I guess. Det var min stats, nu lige putte mere der, så ja. Okay, nu skal jeg... Jeg stjæler hans båd. Nej, okay, hej. Nej, han spawner en ny en. Båden forsvinder så, tror jeg. Ja, det gør den. Okay, at lige så kan jeg bare bruge en expand. Den her. Okay. Så. Disadvantage GG. Oh my god, det her tager evigheder. Jungle er derovre. Jeg gik efter Skylands. My bad. Jeg aner ikke hvorfor, men jeg vil købe katana. Okay, nu kan jeg godt. Så jeg kunne have fået en eller anden slags boost. Okay, nu kunne jeg være i dual katana igen. Jeg aner ikke hvorfor, det vil gøre en forskel. Og nu køber jeg lige den her. Kom nu. Yes. Okay, nu køber jeg lige dual katanas. Let's go. Jeg spildte kinda tid der. Nå. Let's go. Der har vi 30 minutter. Jeg kom i level 65, og jeg ser, hvor lucky min account er. Eller den her i hvert fald er. Jeg aner ikke hvorfor, men jeg har bare set, at det har /.e Daniel i 277 lock. Det virker nogle gange. Jeg rullede en Buddha. Jeg så med Rocket. Okay, den kan ikke lide den der. Nå. At least en fruit. Eat. Nom.